dating, fordi vi synes, det er et fantastisk setup, og det er en rigtig, rigtig god måde at møde de studerende på i øjenhøjde, og egentlig fortælle, hvad det er, vi står for, og ikke mindst, hvad det er for nogle jobs, vi har, hvad det er for nogle sociale muligheder, vi har, og praktikophold. Og få skabt nogle relationer til de studerende, og forhåbentlig på sigt få ansat nogle dygtige mennesker. Jeg synes, det er et rigtig professionelt setup. Super mange spændende virksomheder, som vi er glade for at stå ved siden af. Super professionelt håndteret. Vi er med alle gangene og er rigtig, rigtig glade for det. Og så kommer der jo bare rigtig, rigtig mange studerende. Har super mange mennesker. Vi har indtil videre haft rigtig, rigtig travlt. Så well done. Jeg er i company dating for at udvide mit netværk, og så synes jeg også, det er en unik mulighed for at komme og snakke med virksomhederne og få noget andet info end det, der står på deres virksomhedssider, f.eks. når du søger på nettet. Jeg har forberedt mig ved at undersøge, hvilke virksomheder jeg gerne vil snakke med, se hvem der kommer og hvem der kunne være interessante for mig, og hvordan jeg kan være interessant for dem. Besvaret mine spørgsmål, og måske få udvidet min horisont, og måske også åbne mit sind for nogle nye virksomheder. Og det synes jeg egentlig også, at de har opfyldt.